Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Hej med jer. Jeg hedder Lasse Kuvang Rasmussen, og jeg er forbundsformand for DSU, Danmarks Socialdemokratiske Ungdom. Og jeg er her i dag for at svare på de spørgsmål, I måtte stille. Jeg glæder mig meget til at se, hvad det er for nogle spørgsmål, I stiller. Det er jeg lidt spændt på. Og så må jeg jo svare så godt, som jeg kan. Jeg håber, I hygger jer derude, og glæder mig til at få nogle spørgsmål. Ja, der har vi Bo. Jeg kender faktisk Bo. Jeg har gået i gymnasiet med ham. Han spørger mig, hvad min mærkesag er, og hvordan jeg vil gennemføre den. Min sådan primære mærkesag, og sådan DSU's primære mærkesag i øjeblikket, det er kampen imod uligheden. Uligheden, både herhjemme i Danmark, men også globalt set, har været stigende i hele min levetid. Er der simpelthen bare blevet større skel fra mellem de rigeste og de fattige. Og jeg mener at rigtig meget af den frihed, vi har i Danmark, altså friheden til at vælge at blive lige præcis det, man går og drømmer om, for eksempel, at jeg selv har kunnet tage den uddannelse, jeg drømmer om, det hænger sammen med, at vi lever i et lige samfund. Og hvordan vi så gør det, hvordan skaber vi lighed, hvordan bekæmper vi uligheden, der mener jeg faktisk, at vi i Danmark har den bedste opskrift på det, nemlig et velfærdssamfund, et universelt velfærdssamfund, som det vi har, hvor man selvfølgelig betaler lidt høj skat, men hvor man så til gengæld, alle har muligheden for at tage sig en uddannelse, eller blive behandlet, hvis man bliver syg, være sikker, hvis man bliver arbejdsløs osv. Og jeg frygter faktisk lidt, at når vi har set igennem mange, mange år, at vores velfærdssamfund stille og roligt er blevet barberet en lille smule, og der er blevet givet flere og flere skattelettelser, så mener jeg faktisk, at det er noget af det, der er grunden til, at uligheden også stiger i Danmark. Så det vil jeg bruge alt, hvad min politiske ressource, hvor meget eller hvor lidt det så end er, på, og i stedet for at bygge en lille smule på velfærdssamfundet hele tiden, for faktisk at bekæmpe uligheden i sidste ende. Yes. Jeg håber, det var svaret nok til Bo. Elisabeth, hvem er mit politiske forbillede? Jeg har også mange, men jeg tror, vi skal tilbage til min hjemby i Horsens, hvor jeg er født og opvokset i en by uden for Horsens. Men den tidligere borgmester i Horsens, Jan Trøjborg, som desværre døde her for et par år siden i en for ung alder. Han var den første politiker, jeg mødte sådan rent personligt, og fik et personligt forhold til, da jeg meldte mig ind i DSU, mens jeg gik i folkeskolen. Og altså Jan, han var bare sådan en politiker, som på en side var enormt bevidst om de sådan socialdemokratiske idealer, om frihed, lighed, solidaritet og sådan noget, men i virkeligheden var rigtig sådan en arbejdspolitiker, vil jeg sige, altså at trække i arbejdstøjet, lavede konkrete resultater. Det uanset om det var ved at gøre Horsens, udvikle Horsens som by fra at være sådan en by, der mest var kendt for fængsel og rockere og sådan noget, til i dag at være en by, hvor folk flytter til, fordi det er kendt for koncerter og kultur. Eller det var, da han som transportminister var med til at færdiggøre Storebæltsbyggeriet, eller som forsvarsminister. Transportminister var med til at færdiggøre Storebæltsbyggeriet, og som forsvarsminister, råder lidt rundt i ministerposten, var med til at forhandle Danmarks forsvarspolitik med amerikanerne og Bill Clinton som præsident i USA. Så han er helt klart et forbillede for mig, Jan Trøjborg, det vil han altid være, som en idealistisk politiker, men som har leveret rigtig mange helt konkrete resultater for danskerne og borgerne i Horsens. Så spørger Ib her, er Trump en protest, hvis så, hvad bliver danskernes protest ved næste valg? Ja, altså, jeg har hørt nogen kalde valget af Donald Trump for den største fuckfinger, det amerikanske folk har givet til, til verden og til samfundet. Det tror jeg nu på, men jeg tror, i virkeligheden ligger der nok også en reel frustration, altså en rigtig frustration bagved af alle de mange mennesker, som stemte på Donald Trump. En frustration over, at globaliseringen er kørt derudad, vi har fået mange muligheder og velstand ud af det, men faktisk er, samtidig med at globaliseringen har buldret derudad, er uligheden bare steget, og for nogle mennesker er forholdene ikke blevet bedre.
den amerikanske arbejderklasse har haft stagnerende lønniveau i de sidste 20 år. Og den frustration er rigtig. Jeg mener så ikke, Trump han har svaret på den frustration, men han har talt til de menneskers frustration, og det tror jeg faktisk, at alle andre politikere skal blive meget, meget bedre til at tage den frustration alvorligt, og så rent faktisk levere nogle svar, der kan øge ligheden og give de her mennesker nogle flere muligheder, fordi globalisering burde skabe muligheder, burde kunne skabe muligheder for alle. Yes, hvilken uddannelse jeg har? Jeg er faktisk lige blevet færdiguddannet i statskundskab på Aarhus Universitet. Kant Skjent Pol hedder det. Og før det har jeg gået i gymnasiet i Horsens og folkeskole i Lund og Egebjerg ved Horsens. Det, jeg synes, at det er sådan særligt, det er, at jeg faktisk er den første i min familie, som fik en studenterhue og fik en gymnasiel uddannelse, og så nu senere hen også har fået en kandidatuddannelse på universitetet. Det synes jeg også vidner lidt om den politiske kamp, jeg kæmper for som socialdemokrat, nemlig at alle, uanset hvordan ens forældres baggrund er, faktisk skal have muligheden for at tage lige præcis den uddannelse, man vil. Om det så er universitetet, eller om det er en anden vej. Christian spørger, hvordan min målstreg ser ud rent politisk. Jeg tror faktisk ikke, jeg er sådan indrettet, at jeg har en målstreg. Altså, jeg arbejder jo hen imod et samfund, hvor alle mennesker er frie. Ikke nødvendigvis frie på den måde, at de er fri for at betale skat, eller fri for, at der er nogle regler og nogle love, men frie på den måde, at man kan leve det liv, man drømmer om, og udforme sin tilværelse, sådan som det passer en selv bedst. Og det tror jeg kun, vi gør i kraft af et stærkt velfærdssamfund, at man giver mennesker den frihed til det. Men jeg vil sige, den kamp er lang og sej, og det er ikke mit indtryk, at man kan komme i mål 100% nogensinde med verdens problemer, fordi så vil der opstå nye udfordringer. Så politik er for mig i virkeligheden et håndværk og et arbejde med at løse de problemer, der måtte opstå, og tilpasse verden, udviklingen i samfundet og udviklingen i verden til de idealer og principper, som jeg tror på. Så det håber jeg var svar, selvom det var sådan lidt kryptisk. Fedt. Maj, hun spørger, tror du, der en dag vil sidde en kontanthjælpsmodtager i Folketinget? Jamen, man må sige, hvis man bliver til Folketinget, skal man forhåbentlig ikke være på kontanthjælp mere, det får man jo løn for. Men at kunne stille op til Folketinget og blive valgt, det tror jeg da helt bestemt. Det håber jeg da også, at folk fra alle samfundslag skal kunne stille op til Folketinget og blive valgt. Jeg har faktisk ikke set det. Det skulle ikke undre mig, der har siddet eller sidder inde i Folketinget, der har været på kontanthjælp. Men det tror jeg helt bestemt på. Og jeg ved godt, at der måske er lidt for mange af dem, der har statskundskab, uddannelse på universitetet og sådan noget, der sidder inde i Folketinget, som det er lige nu. Det erkender jeg er et problem for vores samfund, at Folketinget ikke er bredere repræsenteret. Men jeg er i hvert fald slet ikke modstander af, at folk med andre uddannelsesbaggrunde end mig, de kan stille op. Om jeg lever af at være politiker? Jeg har fuldtidsarbejde som formand for DSU. Så det vil sige, lige nu der lever jeg min interesse. Jeg vil sige, jeg er jo ikke politiker sådan på helt den måde, at jeg skal træffe beslutninger og lave lovgivning og sådan noget. Jeg lever af at blande mig i den politiske debat. Jeg lever af at være formand for en organisation med mange unge mennesker, hvor det politiske, det er drivkraften for alle vores aktiviteter, uanset om det er, når vi holder kurser, eller om det er, når vi laver kampagner. Så det er sådan, jeg lever af min interesse, og det er jeg umådeligt taknemmelig for, at jeg har den mulighed. Det er fandme fedt. Jeg tager lige en kop kaffe. Skål. Birgitte spørger, hvordan jeg vil undgå at blive endnu en politiker med uld i munden. Altså,
Jeg vil, tror jeg, til hver en tid prøve at svare så ærligt og så konkret som muligt på de spørgsmål, man måtte få. Men jeg tror bare, man skal også nogle gange lige huske på, at politik er simpelthen ikke så simpelt og er ikke til for one-liners og hurtige og kække svar. Tit ligger der et større kompliceret svar bag, og det synes jeg. Jeg synes ofte, når politikere bliver beskyldt for at have uld i munden, så er det faktisk, fordi de prøver at nuancere en lille smule og prøve at få alle nuancerne med i at svare på spørgsmål. Så det vil jeg altså stadig forbeholde mig retten til at kunne give lange og lidt mere komplicerede svar, fordi det er sjældent i politik, at der er et simpelt svar på spørgsmålet. Hjalte og Sebastian, hvad er din holdning til Fyn som landsdel? Jeg tror, det er nogle DSU'er, der er i gang i den her. Fyn er jo et dejligt sted, det må man sige. Og hvad var det, der har været forslag om at lave flad skat kun på Fyn og sådan noget? Jeg synes, og som landsdel. Fyn er fin. Mere Fyn. Simon, hvilke fordele har det givet os at være med i EU? Nu spørger jeg bare, jeg skal lige huske, jeg har tidligere været stillet op til Europaparlamentet, så jeg har diskuteret rigtig meget EU-politik. Jeg vil sige, EU, på trods af alle de udfordringer, der er, både med EU og de udfordringer, som opstår, også i kraft af, at vi har EU og sådan noget, på trods af alt det, så er EU også mulighedernes projekt, som har givet os danskere, i virkeligheden alle europæere, enormt mange muligheder. For det første giver det os jo det, at vi handler med hinanden internt i EU, det giver jo Danmark et ordentligt boost til vores velstand. En tredjedel af vores velstand kommer fra eksport, og 80% af vores eksport går til det indre marked i EU. Så det er et godt eksempel på, at rigtig mange af vores arbejdspladser og rigtig meget af det, vi lever i Danmark, er afhængige af, at vi kan handle med hinanden i EU. Så er der selvfølgelig muligheden for at kunne rejse ud og uddanne sig eller arbejde i andre lande, uden at også kunne blive bremset af grænsebomme og alt det der undervejs. Og så den vigtigste del, og den glemmer man nogle gange, det er, prøv lige at overveje, hvor vigtigt det er, at min generation er vokset op i den forestilling, at der aldrig vil kunne komme krig i Danmark. Det er jo det, som min generation er vokset op med, og det håber jeg, det vil blive ved med at være sådan. Og det er jo også i kraft af, at vi har et stærkt europæisk fællesskab, hvor vi handler med hinanden, laver politik med hinanden, og ikke går i krig med hinanden, sådan som man har gjort i hundredvis af år før det. Så det, at vi lever i fred, er jo nok i virkeligheden sådan den største mulighed, EU skaber for os, eller er med til at skabe for os. Henrik, skal kanelsnegle ud af Danmark eller ej? Nu kommer der en af dem der, de der spørgsmål der, hvor det bliver, hvor der ikke er bare et simpelt svar. Der henvises jo til det her spørgsmål med, at EU vil forbyde kanelsnegle og sådan noget. Og det skal vi lige huske på, at det som EU gør, det er, at EU stiller faktisk nogle sundhedsmæssige krav til, hvilke produkter, der må sælges på det europæiske marked. Og hvis du doserer rigtig meget af noget, der hedder sådan en form for erstatningskanel, som mange bagere bruger i deres kanelsnegle, hvis du doserer rigtig meget af det, så er det faktisk rigtig sundhedsskadeligt. Og derfor har EU nogle reguleringer om, at der ikke må være mere end en vis andel af det her farlige falske kanel. I madvarer, som vi skal spise og handle med i Europa. Så hvis man gerne vil blive ved med at sælge kanelsnegle, så kunne man enten dosere lidt mindre af det falske kanel, eller faktisk bruge det ægte kanel, som både smager bedre og også er mindre sundhedsskadelig. Og jeg synes faktisk ikke, at der er noget problem med, at EU laver regler om, hvad der er, at vi ikke må putte giftige stoffer i vores madvarer. Det synes jeg faktisk er en af fordelene ved, at vi har en fælles regulering af det indre marked i EU. Melissa, hvilken koncert gik du sidst til? Jeg går ikke så meget til koncert, vil jeg sige. Jeg er ikke så meget et musikmenneske. Jeg var inviteret til en koncert med The Tallest Man on Earth, tror jeg han hed, i Aarhus for et års tid siden. Det var faktisk ret fedt. Meget, meget god musik. Dejlig musik og meget autentisk fyr ham der. Ham, der spillede.
Men det er ikke min primære interesse at gå til koncerter. Det er det ikke. Jonas spørger, når andre ikke er politisk enige med dig, er de så landsforrædere? Og der er nok henvist til, at jeg på et tidspunkt har kaldt Dansk Folkeparti for landsforrædere. Ej, selvfølgelig er man ikke det. Og det var jo nok også sådan lidt... det var lidt polemisk sagt og sådan lidt malet op med den store pensel. Det var mest af alt for at få for folk i tale over i Dansk Folkeparti, og det lykkedes jo. Der var flere af deres politikere og ungdomspolitikere, som kom ud af busken, og så fik vi en diskussion af det, som jeg synes var det vigtige, nemlig hvorfor Dansk Folkeparti udgiver sig for at være et parti, der vil værne om vores velfærdssamfund, men hver eneste år, der har siddet en borgerlig regering i Danmark, stemmer for deres finanslov, hvor der bliver givet skattelettelser med den ene hånd og skåret ned med velfærden på den anden hånd. Så det var egentlig det, jeg bare gerne ville have haft her ud af at jeg kaldte dem det sådan lidt polemisk. Jens, er det i orden at lukke grænser for flygtninge? Det kan det blive, desværre. Desværre er flygtningssituationen i verden så alvorlig. Det er, jeg tror, det er 65 millioner mennesker. 65 millioner, ikke? Det er lidt flere, end der bor i Danmark, der er på flugt på verdensplan. Og et lille land som Danmark kan ikke tage alle de 65 millioner. Det har selvfølgelig heller aldrig været på tale. Men et lille land som Danmark kan ikke tage meget mere end vores nabolande, for eksempel, eller de andre europæiske lande, som også er rige og velstillede og burde kunne tage en del af ansvaret. Så når vi er i en situation, som vi har været i i de sidste par år, hvor at nogle få lande, jeg tror faktisk, det er 6 lande i Europa, der tager 80% af de flygtninge, der kommer til Europa. Altså 6 lande, der tager hele ansvaret næsten. Det er en uholdbar situation, og derfor er man så nogle gange nødt til at lave noget, som ikke sådan på overfladen virker særlig sympatisk. Og det er politik jo også nogle gange. Det er jo også nogle gange noget nasty business. Så desværre kan det godt blive relevant, at man har været nødt til at lukke grænsen, eller tage nogle af de andre initiativer, man har taget på udlændinge- og flygtningeområdet. Olivia, har du tid til at være ung? Ja, for pokker. Altså, jeg er jo formand for Danmarks Socialdemokratiske Ungdom. Vi er alle sammen unge i DSU, og man kan altså godt være ung og interessere sig for politik. Og så vil jeg så sige, at når de politiske diskussioner, de er gået på held, så er der altid gode fester og gode venner, og også nogle gange gode kærester i politiske ungdomsorganisationer. Det er faktisk mit arbejde at være ung, vil jeg sige. Niklas spørger, hvor jeg er om 10 år. Det er sgu et godt spørgsmål. Lige nu, der er mit fokus egentlig på at skulle bare være DSU-formand de næste par år, hvor lang tid jeg kan blive ved med det. Og det er det, jeg har fokus på lige nu. Og om jeg skal stille op til noget et politisk værv på et tidspunkt, det kan da godt være. Men det er ikke noget, jeg har en plan om at gøre lige efter, jeg stopper som DSU-formand, eller om 10 år, eller om 20 år. Jeg ved sgu ikke, hvor jeg er om 10 år. Men en ting er nok sikkert, at jeg kan sgu nok ikke lade være med at røre ved politik, selvom at jeg både bliver for gammel til at være DSU og alt muligt. Så jeg holder nok ikke nallerne helt for politik. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg kan lade være med. Det brænder simpelthen for meget for det, for at gøre. Men hvor det ender henne, det ved jeg sgu ikke. Rasmus, han spørger, bedste og dårligste arbejdersang? Er der nogen dårlige arbejdersange? Det tror jeg sgu ikke. Den bedste, hvis vi skal pege en bedste, så er det i hvert fald, det må være, når jeg ser et rødt plads imellem. Det er simpelthen den legendariske sang, og den kan stadig give mig gåsehud og en lille tår i øjenkrogen, når den bliver sunget i bestemte anledninger. Det må være den, hvis man skal udpege en. Den dårligste arbejdersang, det ved jeg sgu ikke, altså...
Det er ikke sådan nogen, jeg sådan er decideret, jeg decideret ikke kan lide. Det er det ikke. Altså, der er jo nogen, der sådan en som Jens Weimann eller Krisa, der fjender, er sådan nogle, som nogle sange, som er triste. Men, og man kan blive trist af at synge dem, og derfor vælger jeg nogle gange, at vi ikke skal synge dem til et eller andet DSU-arrangement. Men, men de er jo skide gode. Stadigvæk. Så jeg vil faktisk ikke udnævne den dårligste. Lise, hvis du ikke skulle være politiker, hvad skulle du så være? Altså, så er jeg jo uddannet i statskundskab, så det vil sige, at jeg jo skulle arbejde med, med samfundet på en eller anden måde, enten med administrationen, eller arbejde med politik i en interesseorganisation, eller sådan noget i den stil. Altså, jeg tror, i virkeligheden sådan en interesseorganisationsverden, synes jeg også er rigtig, rigtig spændende, og det kunne jeg sagtens se mig selv arbejde med på den måde. Så arbejde med politik på en måde, hvor man ikke gør det som politiker. Det kunne jeg sagtens forestille mig. Er vores styreform outdated? Nej, overhovedet ikke. Demokrati er den bedste styreform, og den måde, vi har indrettet det på i Danmark, er faktisk en af de bedste måder at indrette demokrati på. Hvor det i modsætning til USA, nu har der været meget snak om valget derovre, ikke? Hvor Hillary Clinton kan få 1,5 million flere stemmer end Donald Trump, og så ikke blive præsident. Der synes jeg faktisk, at den måde, vi har indrettet vores demokrati på i Danmark, er meget, meget, meget bedre. Og det er jo det er den måde, det fungerer på. Og det er sådan med demokrati, at ja, så kan sådan en som Donald Trump blive valgt. Eller ja, så tager det nogle gange lang tid at blive enig, fordi at der skal 90 mandater bag ved et lovforslag, for at det kan blive til noget. Og hvis partierne ikke kan blive enige, så kan der gå lang tid før, at der sker noget handling. Men det er jo en af de ting, man må tage med. Og jeg synes jeg faktisk i virkeligheden ikke er dårligt, fordi det gør også, at man er nødt til at arbejde sammen og prøve at finde kompromiser og sådan noget. Det synes jeg egentlig også har en værdi i sig selv. Så bestemt, den er bestemt ikke outdated. Niels spørger, om DSU er på linje med S. Det er vi jo langt hen ad vejen. Altså, vi er jo... Socialdemokratiet er det parti, vi er en del af, og dem vi fører valgkamp for og sådan noget. Men det betyder jo ikke, at DSU altid er tvunget til at skulle mene det samme som Socialdemokraterne. Socialdemokraterne sidder jo inde på Christiansborg eller ude i kommunerne, og sidder i en parlamentarisk situation. Det vil sige, at de skal tage stilling til, hvem de skal i regering med, hvis de vinder valget, og de skal tage stilling til at lave kompromiser og få pengene til at passe og alt det der. Og det er vi heldigvis ikke bundet af i DSU. Vi kan sige præcis, hvad vi mener. Og vi siger også, hvad vi mener, også selvom at vi selvom Socialdemokratiet mener eller gør noget andet. Så det er vi ikke nødvendigvis. Jeg vil sige, DSU's rolle er til dels at være den sådan ideologiske drivmotor i vores parti og i vores bevægelse, nemlig at have de lange briller på, være med til at skabe den fortælling og de ideologiske pejlemærker, vi skal gå efter. På den ene side, så vi ligesom kan løfte os op over en 4-årig valgperiode, for eksempel. Og så på den anden side, selvfølgelig også at være den ideologiske vagthund over for vores parti, sådan at hvis kompromiserne går lige lidt for langt til højre eller lidt for langt til venstre, så kan vi råbe vagt i gevær og lige sige, hey, det synes vi ikke er den helt rigtige socialdemokratiske vej. Heldigvis sker det ikke så tit. Ditte, er det at købe kampfly eller fly og vise rettidig omhu? Jeg mener, det er kampfly, hun må mene, Ditte der. Altså vi er alt afhængigt. Det er alt afgørende, at vi har et forsvar i Danmark. Og der er kampfly en væsentlig del af vores forsvar. Både i forhold til at forsvare vores eget luftrum, som jo faktisk bliver testet ofte af russerne osv. Men selvfølgelig også til, at Danmark kan bidrage til at gribe ind, når der sker forfærdeligheder ude i verden. Hvis der er en diktator, der er ved at bombe sin egen befolkning, eller der er ved at ske et folkemord eller noget, så skal vi kunne gribe ind. Og der er det vigtigt, at vi har et stærkt militær i Danmark. Og derfor er det også vigtigt, at vi får købt nye kampfly, når de gamle bliver for gamle.
Jakob han spørger, om jeg vil sætte en stopper for muligheden for skattely. Ja, helt klart. Altså, det er jo i virkeligheden noget, at det, sådan, det kan forarve mig allermest, ikke? Fordi dem der sender deres penge i skattely, det er jo ikke folk, der er i nød, eller har det hårdest i vores samfund. Det er jo nogle af dem, der er allermest velstillet og har allerflest ressourcer. Og så vælger de alligevel at unddrage sig fællesskabet og sende deres penge til Panama eller lignende lande. Og det skal vi gøre alt, hvad vi kan for at stoppe. Og det handler om at få lukket hullerne i lovgivningen. Det handler om, at man laver en fælles europæisk indsats, hvor man siger, at lande som Panama, prøv at høre, I er blacklistet, indtil I udleverer oplysninger om alle de penge, der flyder ind og ud af jeres land, når I fungerer som skattely. Det handler om, at vi skal give vores skattemyndigheder nogle flere muligheder, og det handler om, at vi skal hæve straffen for de der svindlere, både dem, der sender deres penge i skattely, men også de rådgivere og de banker, der hjælper folk med at gøre det. Højere straffe, fordi det er altså nogen, der vurderer, om det kan betale sig at begå kriminalitet, og der kan en hårdere straf måske få dem på lidt bedre tanker. Det kunne man håbe i hvert fald. Så det skal vi gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at bekæmpe det der skattefusk der. Victoria, hvad er den væsentligste lektie, vi skal lære af det amerikanske valg? Der er mange lektier, tror jeg. Jeg har været lidt inde på det ved en af de tidligere spørgsmål, men jeg vil sige, jeg tror det vigtigste lektie er, at vi skal få øjnene op for, at der er alt for mange mennesker, som ikke har været med på det tog, og ikke har været med blandt dem, der har fået rigtig meget ud af og har vundet på globaliseringen. Der er simpelthen nogle mennesker, der ikke er kommet med der, og det skal vi få øjnene op for. Vi skal få øjnene op for, at mens der har været globalisering, og vi er blevet rigere, så er uligheden steget, og der er nogen, der ikke har fået de samme muligheder ud af det. Altså Donald Trump har ikke svaret, der skal hjælpe de her mennesker. Men det er så vores ansvar at finde det svar, der skal hjælpe de mennesker, fordi de mennesker skal ikke efterlades på perronen. Så det må være den vigtigste lektie, at vi skal tage de bekymringer alvorligt og finde nogle konkrete løsninger på dem. Victor, hvor stammer mit politiske engagement fra? Jeg har været politisk engageret, så længe jeg kan huske, faktisk. Jeg interesserede mig meget for politik, set meget nyheder osv. Måske hænger det sammen med min bedstefar, så det byrådet i mange år i Horsens. Fordi det er ikke sådan, at mine forældre har diskuteret helt vildt meget politik. Jeg har altid interesseret mig sådan lidt for politik, og derfor blandede jeg mig lidt i diskussionerne med de voksne, da jeg begyndte at sidde med ved voksenbordet og sådan noget derhjemme. Og på et tidspunkt, så siger min papunkel, som hedder Per, og som er folkeskolelærer, han havde en elev, der var medlem af DSU. Så sagde han, prøv at høre, hvis du er politisk, og du ved, du er socialdemokrat, så skal du melde dig ind i DSU. Og det gjorde jeg så, og det har jeg ikke fortrudt, fordi det har virkelig kun styrket og øget mit politiske engagement den vej igennem. Og så vil jeg sige, jeg blev politisk motiveret af min egen historie om, at lastbilchaufførens søn kan få lov til at tage sig den uddannelse, han drømmer om, og ikke også skal arbejde med et ufaglært arbejde, for eksempel. Så det er nok det, der sådan motiverer mig sådan politisk, blandt andet. Knud, bør stemmeretten være tidligere i livet? Ja, det synes jeg. Jeg synes faktisk, vi skulle sætte stemmeretten og valgbarhedsalderen ned i Danmark. Første omgang til 16 år. Jeg synes, vi har jo det her fantastiske, dejlige demokrati, som er den bedste styreform, det har jeg været inde på. Og jeg synes, det er vores opgave at udvide og styrke det demokrati hele tiden. Gør demokratiet større. Udvide det, få flere med, sørge for, at flere stemmer til valgene, sørge for, at man kan stemme fra en yngre alder. Og bare sige, når du er 16 år, så er du færdig med din folkeskoleuddannelse. Det er jo det eneste krav, vi faktisk stiller til mennesker i Danmark i forhold til at blive dannet, det er, at de skal tage folkeskolen. Og det er man færdig med som 16-årig. Man kan blive straffet efter loven, fra man er 15 og sådan noget. Så jeg synes faktisk, det giver god mening at sætte
sætte stemmeretten ned. Og så skal der selvfølgelig følge en masse tiltag med, sådan at de der unge mennesker, de kan har muligheden for at sætte sig ind i politik og danne deres holdning. En af de ting, man gør, det er jo det der skolevalg, som vi skal have til januar for anden gang, hvor man ude på folkeskolerne skal igennem en reel valgkamp og beslutte sig for, hvilket parti man vil stemme på. Det tror jeg er en god måde at uddanne vores unge mennesker til at også være en del af demokratiet. Så ja, helt klart. Lars, politik handler det ikke mest om at sige, hvad man vil gøre, end at gøre det. Jo, det gør det jo nogle gange. Desværre. Men det er jo også fordi, at selvom jeg gerne vil styrke vores velfærdssamfund, lave en erstatning for efterlønnen, eller give flere penge til uddannelse osv., så er det jo ikke, så er jeg ikke enig om det. Altså, det er jo ikke kun mig, der kan bestemme det. Eller ikke, og der er ikke kun socialdemokrater inde i Folketinget, der har et flertal osv. Så nogle gange er politik jo, tager det lidt længere tid at få handlingerne til at ske. Desværre, det er ikke sådan noget fingerknips noget, desværre. Vi politikere er jo nogen, der skal arbejde rigtig hårdt for at skabe resultaterne. Og derfor skal man snakke rigtig meget om det i lang tid, og overbevise folk om, at det er en god idé, det man gerne vil lave. Så desværre tager det lidt længere tid, men det er trods alt politikere, ikke magikere, som gør, kan trylle tingene frem, efter man har fundet ud af, hvad man mener. Yes. Skal monarkiet blive, spørger Dorte om. Jeg er principielt modstander af, at vi har et monarki i Danmark. Jeg synes egentlig, at vi skulle få det afskaffet. Og det er en alene af den grund, at jeg mener, at alle mennesker skal være født fri og lige, og man skal ikke have defineret sit liv ud fra, hvor man er født og hvem man er født af. Og det mener jeg faktisk, monarkiet repræsenterer fuldstændig det modsatte, for der er nogle mennesker, der er født til nogle bestemte privilegier eller nogle bestemte opgaver, og på godt og ondt synes jeg, at det er, uanset om det er i toppen eller i bunden af samfundet, så synes jeg, det er en forkert praksis, og det synes jeg egentlig, vi skulle få afskaffet. Emilie, hvordan vil du lukke af for social dumping? Det er jo også noget, jeg har diskuteret rigtig meget i forbindelse med at stille op til Europaparlamentet, og jeg tror, at efter at have diskuteret det rigtig meget, så må man også konstatere, at det er der i hvert fald ikke noget helt nemt og let løsning på. Fordi det kræver rigtig mange ting at få lukket af for social dumping. Og vi skal lige få med, hvad social dumping er. Social dumping, det er, når der er nogle arbejdsgiver eller nogle kapitalinteresser, som prøver på at udnytte noget arbejdskraft til for lave lønninger eller for dårlige arbejdsvilkår. Og det sker desværre alt for meget på det indre marked i EU, hvor arbejdskraften kan bevæge sig rundt, så er der alt for mange, der udnytter sig af det, der benytter sig af det, og udnytter noget arbejdskraft. Og det har vi altså brugt rigtig lang tid, især i Danmark, på at skabe et arbejdsmarked, hvor arbejdskraften altså får en ordentlig løn og har nogle ordentlige arbejdsvilkår. Det, man skal gøre for at forhindre social dumping, det er, for det første skal man som individ tænke over, og ikke benytte sig af nogle af de der virksomheder, som anvender social dumping. Det er om det er Ryanair-billetter, eller om det er en Uber-chauffør, eller hvad det er. Det synes jeg, man har et personligt ansvar for. Så har vores fagbevægelse et rigtig stor opgave med at få organiseret alle de udlændinge, der kommer til Danmark for at arbejde, få dem organiseret i fagforeningen, så de står op for deres rettigheder. Og selvfølgelig også blokere de virksomheder, som må snyde og udnytte noget arbejdskraft. Så skal vores kommuner lave nogle såkaldte sociale klausuler, sådan at når vi bruger kommunale penge, så er det i hvert fald på ordentlige løn- og arbejdsvilkår. Vores stat skal sikre sig, at der er ordentlige ressourcer i politi og skat og arbejdstilsyn og sådan noget, for at vi kan få opdaget den sociale dumping. Og så skal man på EU-niveau sørge for, at den der frie bevægelighed, den er rigtig god og fin. Men det må altså ikke betyde, at arbejdskraften bliver udnyttet, og det fører til social dumping. Så der skal være en bedre balance i lovgivningen omkring princippet om fri bevægelighed og princippet om ordentlige løn- og arbejdsvilkår. Så det er hele vejen op og ned af trappestigen, at der skal laves politiske tiltag for at bekæmpe social dumping effektivt. Vi har gjort rigtig meget, men vi skal gøre meget mere endnu. Lars,
Lene, er det EU's ansvar at hjælpe de fattigste borgere? Eller om det er landets ansvar, eller om det er familiens ansvar? Det er primært de enkelte landes eget ansvar, vil jeg mene. Fordi det er jo i socialpolitikken, det er, hvordan man opbygger sit velfærdssamfund og sådan noget. Det er ikke noget, jeg synes, EU skal blande sig i, i hvert fald ikke på nuværende tidspunkt. Det må først og fremmest være nationalstaterne, altså de enkelte lande. Fordi at i England har man valgt at gøre det på en måde, og i Spanien har man valgt at gøre det på en anden måde, og i Danmark har vi valgt vores måde. Og det synes jeg, der skal være frihed til, at landene kan vælge forskellige måder at hjælpe de svageste og de fattigste i deres samfund. Så det må være landets ansvar først og fremmest. EU skal så hjælpe med at sikre os, at der er arbejdspladser og handel og sådan noget, som vi kan leve af, så vi kan bruge til at opbygge vores velfærdssamfund, men det er lidt længere ude. Ja. Philip, hvad er din holdning til teknokrati som styreform? Teknokrati, det her, hvor man lader nogle eksperter styre landet, det er min holdning, at det synes jeg er et latterligt koncept, fordi det baserer sig på en idé om, at der findes en objektiv sandhed. Og det gør der ikke. Alt er politik. Alt er holdninger. Og du kan ikke vælge det rigtige svar i Finansministeriet, eller i Statsministeriet. Du kan vælge det den ene vej, eller den anden vej. Og ofte så er den ene vej, det er ud af mere ansvar til den enkelte, og mindre ansvar i fællesskabet. Og den anden vej, som den jeg foretrækker, det er ofte fællesskabets veje, hvor vi prøver at løfte nogle af samfundets opgaver i fællesskab. Så det er, den køber jeg altså ikke, det der med, at man bare kan sætte nogle eksperter til at styre det. Vi skal have nogle dygtige embedsmænd, der er statskundskaber ligesom mig selv, eller økonomer eller jurister, så kan sikre sig, at lovene hænger sammen, og at regnestykkerne går op. Men det skal være politikere, der træffer beslutningerne, fordi alle beslutninger i det der system er politiske, og et spørgsmål om, hvilken retning man vil med samfundet. Lisbeth, hvorfor er politikere bange for at tale om EU? Det er jo sgu nok, fordi det er skide upopulært. Helt ærligt. Altså, det skaber sådan en dårlig spiral, ikke? Borgerne interesserer sig ikke særlig meget for det, og er måske også sådan lidt skeptiske over for det en gang imellem, fordi det virker lidt langt væk. Derfor skriver medierne ikke om det, fordi så sælger de ikke nogen aviser til borgerne. Og politikerne, de gider ikke at snakke om det, fordi det er upopulært, eller fordi det ikke bliver skrevet om det i medierne. Så der er ligesom sådan en ond spiral der bare gør, at EU kommer til at fylde mindre og mindre i den offentlige debat. Det synes jeg er ærgerligt. Lasse, det er min navnebror. Er lovgivning om folks rygevaner ikke formynderiske? Jo, langt hen ad vejen. Jeg vil sige, for mig synes jeg, vi skal lovgive om rygning, sådan at vi forhindrer, at unge mennesker prøver at forhindre, at unge mennesker starter med at ryge. Og så skal vi gøre sådan, at ingen mennesker skal udsættes for passiv rygning, mens de passer deres arbejde. Så derfor synes jeg godt, der er noget mening med at lave noget rygelovgivning, og sådan at man ikke generer andre. Men om man ryger i sin pause, når man har pause fra sit arbejde, eller om man ryger derhjemme, eller om man ryger, når man øver der udenfor, altså det må være folks helt eget ansvar og helt eget valg. Så det synes jeg ikke, vi skal lovgive mere ned den der formynderiske vej. Ebbe, tror du, den voksende politikerlede er selvforskyldt? Ja, det er nok altid politikernes eget ansvar, at de er så upopulære. Men jeg synes altså også, jeg synes heller ikke, vi altid behandler vores politikere sådan helt vildt godt. Altså, jeg kender en del politikere efterhånden. Nogle vil måske også sige, at jeg selv var det. Men jeg har endnu til gode at møde en politiker, som ikke har valgt at være politiker, fordi man virkelig bare brænder for sin sag. Altså, virkelig brænder for det af hele sit hjerte. Og hvis du opgør vores politikers arbejdstid i timer, så tror jeg, at det er en dårlig timeløn, og det er ikke særlig godt kunne betale sig. Fordi jeg ved, at der er rigtig mange politikere, der knokler røven ned af bukserne, fordi de tror på,
Det har jeg ret meget respekt for. Det synes jeg egentlig, det synes jeg ikke skinner så meget igennem i den måde, politikere oftest bliver fremstillet på. Men der er nok helt sikkert også noget om, at man måske nogle gange har hævet sig lidt for meget op i elfenbenstårnet og har kommet med lidt forståelse for almindelige menneskers problemer, og måske også med lidt for få løsninger på almindelige menneskers problemer. Den er nok, det går nok begge veje, vil jeg sige. David, vil du arbejde for en folkeafstemning om vores medlemskab af EU? Det kan jeg love for, jeg ikke ved. Jeg vil faktisk arbejde for, at vi ikke skal have en afstemning om det, fordi jeg synes, det vil være en meget, meget dårlig idé at forlade EU, og derfor synes jeg ikke, vi skal stemme om det. Helt simpelt. Er humanismen på retræte, spørger Peter. Nej, det ved jeg, det synes jeg ikke, den er. Men det er ikke så simpelt at sætte humanisme op på en skala om, hvor mange flygtninge man tager til Danmark. Hvis du tager, jo flere flygtninge du tager, jo mere humanistisk er du. Det synes jeg er at forsimple det. Fordi det, der handler om, det er, som jeg også har været inde på tidligere, der er altså 65 millioner mennesker på flugt. Og hvordan hjælper vi dem bedst? De mennesker, vi skal jo hjælpe dem så godt som muligt. Det er vores humanistiske pligt. Og det tror jeg ikke, vi gør ved at tage dem alle sammen til Danmark. Så jeg vil i virkeligheden sige, at det der med at prøve at komme med et nuanceret svar til, hvordan man løser hele flygtningespørgsmålet, kan i virkeligheden tolkes som mere humanistisk, synes jeg, end at sige, at vi skal have 1.000 eller 10.000 flere i Danmark. Så det mener jeg faktisk ikke, den er. Det håber jeg i hvert fald ikke, den er, for jeg synes, vi har et enormt ansvar for og både for at forhindre de konflikter og de klimaforandringer, som sender millioner af mennesker på flugt, men selvfølgelig også for taget os af de mennesker, der lige nu er i en utrolig svær situation, uanset om det så er en flygtningelejr i Libanon eller Tyrkiet, eller om det er dem, der er kommet til Danmark, som vi skal hjælpe her. Er Folketinget repræsentativt for befolkningen, spørger Lisbeth. Nej, det er det ikke, som det ser ud lige nu. Hvis man tager på uddannelsesbaggrund og sådan noget. Man kan jo sige, at det er repræsentativt på den måde, at de langt de fleste danskere heldigvis stemmer til folketingsvalget, og derfor har valgt dem, der skal repræsentere dem. Så kan det godt være, at der er for mange med den ene med en uddannelsesbaggrund som min i forhold til nogen, for eksempel kontanthjælpsmodtagere, som der var et tidligere spørgsmål med. Og det vil jeg vil ønske jo, at vi kunne få nogle flere kandidater, der stiller op til Folketinget med andre uddannelsesbaggrunde end de universitetsuddannelserne. Og jeg vil også gerne gøre noget for at arbejde politisk for, at man kan få flere til at stille op. Men det repræsentative, det må i sidste ende også være et spørgsmål om, hvem man mener bedst kan repræsentere sig. Og det må jo være dem, man stemmer på til folketingsvalget. Er der behov for et DSU? Det håber jeg. Fordi ellers så var det lidt spild af tid, det her lavede. Selvfølgelig er der det. Altså, vi har behov for et DSU, som både kan være den ideologiske drivkraft i diskussionen internt i Socialdemokratiet og i arbejderbevægelsen, og som også kan være vagthund nogle gange over for Socialdemokraterne. Og jeg håber og tror og ved, at DSU vil være en stærk stemme i den offentlige debat og internt i vores egen bevægelse. Også lang tid efter jeg har stoppet der. Det mener jeg helt klart, der er et stort behov for DSU. Det er en dejlig organisation. Yes. Og det var det sidste spørgsmål, jeg nåede. Tiden den fløj afsted. Tak for de mange gode spørgsmål. Det var skide fedt, og jeg håber, at jeg fik svaret ikke så ulden i mund, som nogen spurgte ind til. Jeg synes, det var skide hyggeligt. Tusind tak. I må have en god aften derude.